Okay. Lige nu der sidder jeg lige og overfører alt det, jeg filmede i går over til min barber. Og så bliver jeg hentet om 25 minutter, hvor jeg bliver kørt til Danish Songwriting Academy og skal forsøge at færdiggøre de sange sammen med eleverne derude. Okay, jeg vil Danish Songwriting. Jeg så frygten i øjne og gav den et kys. Hvis jeg vil gro med mine drømme, må jeg prøve noget nyt. Ja, det kan jeg godt lide. Fedt. Jeg så frygten i øjne og gav den et kys. Eller sådan et eller andet. Ja, præcis. Så endelig rundt med det, Ja. så det føles godt for dig. Ja, det var rart, hvis det rimer på øjnene. Ja, præcis. Det kan jo godt fungere med beundring. Selvom det er 3 stavelser, så skal jeg bare starte på 3. Jeg synes også, beundring er... Så gør I det. Ja. Så gør jeg det. De var ligesom mig, pedestal. De tror, jeg er speciel, ærligt talt. Jeg skubbede bare mig selv. Fedt. Er du ready? Ja. Cool. Ja, fra succes, imposteren. Okay, Ja. ja. Succes, imposter, gør jeg det nu godt nok. UG, 12-tal, verden er et maskebal. Perfekthedskultur, kun det bedste der dur. Ingen plads til mål, når jeg mister al kontrol. Mega fedt. Skal vi tage den en til gang? Ja. Succes, imposter, gør jeg det nu godt nok. UG, 12-tal, verden er et maskebal. Perfekthedskultur, kun det bedste der dur. Ingen plads til mål, når jeg mister al kontrol. Mega fedt. Var det det? De var gode begge to. Yes. Syntes jeg. Og jeg skal lige se, hvad det kan. Okay, jeg tror, du sagde nej. Nej, de var ikke gode nok. Jeg tror, jeg laver lige en lille teknik med, og jeg bruger faktisk begge dine takes. De var meget identiske, så jeg lægger dem bare oven i hinanden. Og så lyder det bare ret sejt. Det lyder som sådan en chorus-agtigt. Imposter, gør jeg det nu godt nok. UG, 12-tal, verden er et maskebal. Perfekthedskultur. Der er lige nogle små ting, men det retter jeg bare lige timingen. Yes. Det bedste der dur. Ingen plads til mål, når jeg mister al kontrol. Så langt hjemmefra, for sent kan vi sørge. For jeg er et eksemplar for alle der ligner mig. Jeg kan godt lægge sådan, altså det bliver sådan bygger op. Nyt hold. Hello. Hej så. Må jeg godt sidde her? Så meget jeg skal nå, men jeg er kun 21. Så jeg må bare gå med hovedet højt. Måske gå ud og finde mig selv et godt arbejde. Jeg får godt på det her. Det er bare den oktav, vi behøver ikke at sige. Okay, there you. Jamen, vi starter bare med at råbe, så kommer vi også til at tage nogen, når vi siger, Okay, wow. måske ikke lige på det her, men på det næste. Ja.
1, 2, 3, og... Ung og naiv, vær en af dem, der bare sådan uden være, ja. Livet. Ung og naiv, en af dem, der bare sådan nyder livet. Sejt, tager vi en mere af. Ung og naiv, vær en af dem, der bare sådan... For helvede. Kom nu, er I klar? Ja. Ung og naiv, en af dem, der bare sådan nyder livet. Ung og naiv, en af dem, der bare... Den er også for irriterende. Er I klar? Ja. Og det er nogle gange svært at være menneske, og ikke at vide, hvad der bliver det næste, livet det byder. Men vi bliver aldrig yngre end i dag. Så vi må bare lære at sætte pris på hvert et øjeblik. De store og de små, det er derfor vi synger. Vi bliver aldrig yngre end i dag. Var det det? Ja! Gang vocals Og der er 2 dying. minutter tilbage. Wow. Der er totalt Kom bag. væk fra jeres snakke. Ja, præcis. Det er bare, vi synger. Det er så dårligt, så Nå. og det er så... Det var unge at nævne det.